selvom jeg godt kan lide noget af min krop, så fokuserer jeg på det, jeg ikke kan lide ved min krop. Jeg har et anstrengt forhold til min lår og til min bagdel. Er du klar? Ja, jeg er fuldt klar. Hej Niel. Jeg har snakket lidt om det her med, at du er vant til at sammenligne dig med andre på en dårlig måde. Altså hvor at du fokuserer på alle ting, du ikke kan lide ved din egen krop. Så selvom det måske lyder sådan lidt floskelagtigt, så skal vi altså have dig til at øve dig i at fokusere på de ting, du godt kan lide ved din krop. Vi skal have det positive frem og ligesom vende dit syn til, at din krop er helt, som den skal være. Jeg glæder mig til at se dig igen. Okay, så lær at fokusere på det, man godt kan lide, i stedet for at fokusere på det, man ikke kan lide. Ja. Man bruger enormt meget energi i sin hverdag på at tænke over, når man har det sådan. Og det fylder for mig at se for meget. Det der med at øve sig i at sige, det kører sgu for mig. Helt nede, helt dybt seriøst ind i knoglerne, så synes jeg faktisk, at jeg er meget lækker i dag. Hvis jeg har en dårlig dag, ja, så har man lyst til at bare skære så meget væk, som man overhovedet kunne. Okay, så stemmer jeg for, at du hver dag den næste resten af den her uge, så skal du, når du stopper, tænke på noget andet end din numse og din lår. Ja, tak. Du dag, du. Jamen, hvad fanden vil du ellers have? Nej, men så må du sende en snap til mig, hvor du står, jeg synes simpelthen, min bryster er gode i dag. Så du skal simpelthen have billeder af mine bryster i en uge? Jamen, eller dine hænder, eller din underben, eller din mave, eller hvad fanden det nu kan være. Det er jo fuldstændig ligegyldigt, hvad det er. Skal det så være en positiv ting? Ja, ja, så må det kun være en positiv ting. Jo. Min lille tur flot igen i dag. Så er tricket jo, at det ikke bliver en joke. Jamen, ja, okay, ja, så tricket er, at det skal ikke være en joke. Jeg må ikke sende billeder af min øreflip i ren og skær. Nej, at sige, det er også meget fint. Det kører bare for min øreflip i dag. Ja, der er en måning. Jeg tror tit, at jeg skjuler mine udfordringer med sjov og med humor. Det gør jeg tit. Jeg tror ikke, jeg har set nøgenbilleder af mig selv siden 10. klasse. Nej. Det er jo mit skjold. Det er jo den her humor omkring, ja, omkring de her ting. Vi gør det. Det bliver skide godt. Det bliver pissefedt. Det er det, vi gør. En syge plan. Det er en rigtig god idé. Det er overskueligt. Vi gør det. Det er det, vi gør. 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 Meget lærerigt for en gangs skyld at prøve at fokusere på de ting, jeg var glad for. Det gjorde også noget for mit humør, og jeg er da fint kunne finde et billede af noget hver dag, jeg har synes har været okay, eller som jeg har været glad for. Så ja, gør det samme.